Og vi er nemlig bare i Matas, fordi vi begge to har fået et gavekort til Matas, som vi skal have brugt. Og så bagefter går vi op i genbrugen, fordi jeg skal have fundet en dukke, fordi den skal jeg bruge til en stork. Og udover det fandt jeg to bøger. Og så er vi egentlig bare kommet hjem til min veninde igen, og så sidder vi egentlig bare og læser. Og så spiste jeg det også, og vi fik pizza, men det fik jeg ikke lige filmet. Men så kom jeg egentlig bare hjem til mig selv igen, og så gik jeg egentlig bare i bad. Og efter jeg var i bad, så gik jeg egentlig bare i seng, så jeg ville egentlig bare sige tak, fordi du gad at se mig i den her video her.